Kender I det, at man kommer til et selskab og får en til bords, der bruger hele aftenen med at tale om sig selv? Sune Bang gjorde i hvert fald. Og jeg ved ikke, hvordan I har det med det. Men det kan være ret trættende, det ved jeg fra de fleste af mine borddamer. Får man derimod en til bords, der er mere interesseret i andres fortræffeligheder, måske ovenikøbet i modpartens, så vil man jo opleve vedkommende som et klogt og begavet og indsigtsfuldt og dybt sympatisk menneske. Det er sådan set derfor, at vi samarbejder med velgørende organisationer, for det handler nemlig om at pege på andre end sig selv. Men det mærkelige med alle disse professionelle kommunikationsfolk, vi har, så handler det meste kommunikation, uanset om det er for os personligt som mennesker, eller om det er for virksomheder, så handler det meste kommunikation om at pege på sig selv. Og i de her forholdsvis selvoptaget Big Brother-tider, så kan det godt lyde lidt utroligt, men vi har et behov for et rum, hvor vi taler om andre end os selv, er optaget af andet end vores egen fortræffeligheder. Det gælder også Coop, og det gælder også mig selv. Men det næste kvarter vil jeg så lige gøre det modsatte. Men jeg vil fortælle om vores erfaringer med at pege på andre end os selv i vores kommunikation, vores erfaringer med at samarbejde med velgørende organisationer. Jeg skal måske lige først kort fortælle, hvad Coop er for en størrelse. Vi er ejet af forbrugerne, altså de 1,8 millioner medlemmer af FDB, der er medlemsorganisationen. Vi sælger dagligvarer i kæderne Kvickly, Superbrugsen, Dagligbrugsen, Irma og Fakta. Vi har 1200 butikker, sælger for 50 milliarder kroner om året, og er den største aktør med ca. 37% af markedet. Og med 35.000 medarbejdere og 50 milliarder i omsætning herhjemme, er vi altså sådan den største virksomhed i Danmark. Der er mange andre, eller der er 9-10 stykker, der er større end os, men de er så uden for Danmark. Så vi har en vis position. Og så har vi været meget forud for vores tid. Altså vi var jo en bevægelse, før Lars Kolind begyndte at tale om det, nemlig en brugsforeningsbevægelse, der blev grundlagt i 1896 for 116 år siden, med det formål, at forbrugerne slog sig sammen for at købe bedre og billigere ind og formidle viden, der gjorde os bedre i stand til at foretage de rigtige valg, når vi skulle klare de daglige fornødenheder. Det handlede altså i sit udgangspunkt om at gøre noget til fælles bedste. Og det er sådan set vigtigt for at komme videre, at i vores udgangspunkt, så handler vi ikke, som de fleste virksomheder, om at tjene penge. I vores udgangspunkt handler det om at gøre noget for andre. Vi er nødt til at tjene penge, men det er ikke målet, det er midlet. Og for os handler CSR om at gøre noget meget konkret og noget praktisk, som har en meget tæt sammenhæng med det, vi laver. Det er det, jeg gerne vil fortælle om her i dag. Men hvorfor overhovedet arbejde med CSR? Vi synes, der er 3 grunde til det. Fordi vi skal, fordi vi kan, og fordi vi vil. Skal, på grund af vores historie, som jeg lige har fortalt på, vores udgangspunkt, vores ejer, som kræver det af os, så vi skal gøre det. Kan, fordi vi altså betjener 4 millioner danskere hver eneste uge, så vi er i kontakt med hele nationen. Vi sælger en tredjedel af alt det, vi spiser og drikker herhjemme. Så vi har en enorm impact på vores adfærd. Og vi vil CSR, fordi det er en god forretning. Og det vil jeg også komme lidt mere tilbage til. Men det er en god forretning, fordi det er med til at differentiere os fra vores konkurrenter. Og vi vil også, fordi vi ikke synes, vi kan være andet bekendt. Vores arbejde sammen med de velgørende organisationer hænger nøje sammen med vores samlede CSR-plan, der skal hjælpe til, at vi opfylder vores vision, som er: vi vil være Danmarks bedste og mest ansvarlige sted at handle og arbejde. Og det her samarbejde med de velgørende organisationer har haft forskellige former i de 15 år, hvor jeg har været i Coop.
Til at starte med foregik det meget forskelligt i de forskellige afdelinger. Der var en kæde, der samarbejdede med en anden kæde med noget andet. Men for små 10 år sagde vi, nu samler vi alt, hvad der har med sponsorering og samarbejde at gøre, et sted. Og ligesom DSB, så får vi ekstremt mange henvendelser om folk, der gerne vil lave noget sammen med os. Og vi har valgt at koncentrere det om få faste partnerskaber, som så strækker sig over minimum 2 år. De første, vi samarbejdede med, var Dansk Røde Kors. Det kan også varmt anbefales. Derefter havde vi en 3-årig periode med Folkekirkens Nødhjælp og UNICEF Danmark. Vores nuværende partner er Red Barnet og Verdensnaturfonden, og den fandt vi efter en form for licitation, hvor vi udbyder det til nogle af de organisationer, som har henvendt sig gennem årene, og som vi har måttet afvise i første omgang, men som vi synes gør et fantastisk godt arbejde, og som vi godt kunne tænke os at blive set sammen med. Og de bliver så budt ind på et tidspunkt, og så kan man så foreslå, hvordan man skal drive det her samarbejde. Kriteriet for dem, vi inviterer med, er, at vi skal kunne lide dem, vi skal kende dem, og vores kunder skal både kunne lide dem og kende dem. Og sidste gang, der havde vi 8 organisationer med, som vi gerne ville forbindes med, og 8 organisationer, hvis arbejde vi gerne vil pege på. For det er essensen for mig af den del af CSR-arbejdet. Det handler om at gøre præcis det modsatte af det, jeg lige står og gør nu, nemlig at pege på andre end sig selv. Det gør vi jo ikke, men det er ikke mindst vigtigt, fordi det giver os troværdighed, det giver sympati, ligesom den gode bror her. Og de organisationer skal udover at være sympatiske gode, selvfølgelig også kæmpe for det samme, som det Coop gerne vil stå for, nemlig at udvise ansvarlighed over for mennesker og miljø. Og så er det jo også en lidt mere raffineret måde at pege på sig selv ved at pege på andre. Og lad mig godt i denne efterhånden sluttede kreds indrømme, at at the end of the day er det jo det, der sker. Når man peger på andre, så er det en mere raffineret måde også at pege på sig selv, end ved at sige, her er jeg. Hvad går vores samarbejde med organisationerne ud på? Ja, det går ud på at skabe synlighed for begge parter og samle penge ind til organisationerne. Og det gør vi ikke ved at udskrive store checks. Det mener vi, der er nogen, der er bedre til end os. Men ved at udnytte det, som er særligt ved Coop. Det er jo, at vi er 1200 forskellige steder henne i Danmark. At vi er i kontakt med stort set hele nationen hver uge. Og at vi dermed med meget små bidrag for den enkelte kan skaffe ganske store beløb til vores samarbejdspartnere. Nogle konkrete eksempler. Vi modtager næsten 1 milliard tomme flasker og dåser om året. Derfor har vi så installeret en knap, hvor man elektronisk kan donere sin pant til de 2 organisationer, som en gang om måneden så får overført pengene. Vi har betalt for installationen af knappen, og vi betaler for administrationsomkostningerne. Blot kunderne altså giver 1%, 1 ud af hver 100 flasker, de afleverer, så bliver det altså til 10 millioner kroner til organisationerne om året. Og det er sådan nogenlunde det, der sker i øjeblikket. Så der er nogle synlige fordele for organisationerne. De får pengene, og de får denne synlighed, der er det. Et andet eksempel. Vi har i sidste måned solgt poser til fordel for Danmarks indsamlingen med en overpris på 2 kroner. For en særlig Danmarks indsamlingspose, så solgte vi omkring 850.000 poser på en måned, og skaffede dermed 1,7 millioner, og som vi så rundede op sammen med vores ejer FDB til 2 millioner kroner, og dermed blev det den største donation til Danmarks indsamlingen i fredags. Ideen her er, at vi kommer i det gode selskab sammen med Danmarks indsamlingen og vores logoer meget bogstaveligt. Danmarks indsamling får en fantastisk synlighed i gadebilledet med 850.000 poser, der er ude og spacerer, og dem, som køber posen,
får den ekstra værdi for de 2 kroner, at de får signaleret til omverdenen, at de har foretaget et valg, hvor de støtter et godt formål. Er der ingen ulemper ved at samarbejde med godgørende organisationer? Der er flere. Man skal jo for eksempel gøre et stykke arbejde uden at tjene penge på det. Men det er ikke det værste. Det værste af alt ved at arbejde med CSR og med velgørende organisationer, det er, at man altid risikerer at blive udsat for kritik af, hvorfor man ikke gør noget mere. Hvis man blev liggende over i hængekøjen, tilbage, ikke rørte sig, ikke samlet ind, ikke prallede af, at man gjorde noget med CSR, så kunne man ligge i fred og ro. Men lige så snart man begynder at stikke snotten frem og gøre noget, så er der nogen, der spørger, hvorfor gør I ikke også det? Hvorfor gør I ikke noget mere? Og der må man sige, at det bedste er det godes værste fjende. Men vi mener, og det gør vores velgørende samarbejdspartnere også, at det her det er den rigtige måde, fordi det er den måde, vi hjælper organisationerne til det, de har mest brug for, flere penge og større synlighed. Og man skal ikke være tyndhud for at arbejde i den her branche, og man skal ikke tro, at man kun får ros for det. Og jeg kan sige, efter at have arbejdet med det i 10 år, det er stærkt oplevende, det er stærkt stimulerende, og men det er et kæmpe plus for en virksomhed, internt som eksternt, at blive forbundet med dette gode selskab. Men hvad betyder det for bundlinjen, skulle jeg også sige noget om. Kan man tjene penge på det her? Når vi arbejder med CSR, så gør vi det sådan set ud fra 4 overordnede ting. Det ene er at minimere vores generelle risici. Risikoen for dårlig omtale, risikoen for dårlige varer. Derfor har vi nogle kontrolsystemer. Det er at vise den ansvarlighed over for resten af samfundet og over for vores medarbejdere og den måde, vi behandler medarbejderne. Men det er også en fjerde ting for at få nogle særlige markedsmuligheder. Rent forretningsmæssigt. Og i 2009, der begyndte vi et lidt mere systematisk arbejde med CSR, som de her samarbejde med velgørende organisationer er en del af. Vi blev inspireret af den engelske kæde Marks og Spencer, der i 2007 vakte stor opmærksomhed, da klimadebatten begyndte rundt om i verden, ved at lave det, de kaldte plan A, fordi der ikke findes en plan B, hvor de opstillede 100 punkter, hvor de ville gøre noget for at reducere deres klimabelastning. Og det affødte en del henvendelser til os, hvor folk kom, og ikke mindst journalister, kom og sagde, hvorfor gør I ikke noget? Hvorfor er det kun englænderne, der kan finde ud af det? Og vi kiggede så på det, og vi tog til England, og vi gik punkterne igen, og vi kunne se, at vi gjorde mange af de ting. At nogle af dem havde vi gjort længe, nogle af tingene gjorde vi faktisk bedre. Og så sagde vi, og til at starte med, sagde vi, ja, men det er jo ingenting, og vi er verdens førende på økologi, og der var mange andre ting, vi egentlig var bedre til. Men så opdagede vi jo, at det var ikke det, det drejede sig om. Det drejede sig ikke om, hvad man gjorde. Det handlede om, hvad man sagde, at man ville gøre. Det handlede kort sagt om kommunikation. Og god kommunikation er i min verden meget konkret og meget målbar. Og jo mere konkret og jo mere præcis tal, jo mere kan man anvende den, jo bedre virker kommunikationen. Og det var så baggrunden for, at vi skabte vores plan A i Coop. Vi kaldte den 1-4-40, der stod for 1 vision, 4 områder, 40 handlinger. Og her udvalgte vi 10 handlinger, 10 mål inden for hvert af de 4 områder, som vi vil nå inden for en 3-årig periode. Jeg vil ikke sige, at vi har gjort mere, end vi ville have gjort under alle omstændigheder, men vi iscenesatte det, som Marks og Spencer havde gjort det med deres plan A, og vi kommunikerede det internt til vores medarbejdere, eksternt til vores kunder, til NGO'er og andre interessenter. Et af de 10 punkter, punkter under et af områderne, nemlig etisk handel, var at samle 30 millioner kroner ind til velgørende organisationer inden for den her 3-årige strategiperiode. Og den er sluttet her ved årsskiftet, og vi er nået op på
34 millioner kroner. Men det har vi jo ikke tjent penge på. Det har skabt noget stolthed. Det har skabt, at vi imagemæssigt står bedre end vores konkurrenter. Og det kan vi måske prale af, betyder noget for kundernes valg af butikker. Men vi har også med CSR-politikken udviklet varemærker. Englermark, som er et omtankebrand, hvor man tager hensyn til økologi, eller allergi eller miljø, som sælger for stort set 1 milliard kroner i dag, og det er ikke en omsætning, som vi sætter penge til på. Så der er nogle meget kontante fordele ved at anvende ansvarlighed. Hvis vi så kigger på vores udvikling de seneste 5 år, så har vi jo vundet markedsandele, vi har øget vores indtjening, og vi har styrket vores image. Det skyldes selvfølgelig ikke alene CSR-samarbejdet med de velgørende organisationer, men det har mere end noget andet været med til at differentiere os fra vores konkurrenter. Og når nu vi i de her år ser konkurrenter pludselig begynde at gøre noget tilsvarende, så kunne man jo godt få den mistanke, at det har en indflydelse på bundlinjen. Vores nærmeste konkurrent havde i de 50 år, de havde eksisteret indtil for få år siden, kun støttet et kursus i kaptajn Jespersens stavgymnastik. De er nu ved at støtte Folkekirkens Nødhjælp bygning af skoler i Malawi. Altså det er et kvantespring, som vi ser, og det har måske lidt at gøre med, at de kan se, at det også virker. Hvis jeg skal opsummere, hvad der er vigtigt, når man samarbejder med velgørende organisationer, er, at man, eller det er i hvert fald det, vi vil gøre baseret på vores erfaringer, det er at koncentrere samarbejdet om 1 eller 2 partnere, og bruge minimum 2 år på aftalen. Fordi det tager nemlig tid at udvikle de rigtige idéer og de rigtige projekter. Lav hellere få store projekter end mange små. Det skaber større synlighed, og det kræver færre ressourcer. Vælg partner, både du og dine kunder kan lide. Og det vil sige partner, der har et stærkt brand, men også hvor der er en god kemi mellem os og dem. Og når nu vi har den her licitation i slutningen af året, men som er interesseret i at samarbejde med os for de kommende år, jamen så er det jo fint, at man kan komme med dokumentation om, hvor kendt man er, og hvor estimeret man er, og nogle målinger på det. Men det har altså også noget at gøre med, og man har nogle kreative idéer til, hvordan vi kan udvikle samarbejdet til fælles bedste. Men det har altså også noget at gøre med den kemi, der er. For det er i det samspil og samarbejde, at tingene skal fungere mellem vores medarbejdere og deres. Og så skal man lave en klar afstemning af forventningerne fra starten om, hvad der er målet, og hvordan man fordeler opgaverne. Og så skal man skabe aktiviteter sammen med partnerne, der hænger sammen med sin egen forretningssærkende. Og så vigtigst af alt, at man skal kommunikere det, både internt og eksternt, og det skal man blive ved med, og det skal man blive ved med. Ja, hvad får man selv ud af at samarbejde med velgørende organisationer? Men jeg mener, man får en lidt bedre bundlinje, fordi man kan kommunikere noget, som kunderne bryder sig om, og fordi man fremstår som en lidt mere attraktiv arbejdsplads. Så det bliver et bedre sted at handle og arbejde i. Ja, og så vil man måske en dag få den oplevelse en gang imellem, at man bliver lidt rigere af at pege på andre end sig selv. Og så er der i sidste ende måske nogen, der vil pege på en selv også. Tak for jeres opmærksomhed.